et lille hus dybt inde i skoven. De 3 piger boede sammen med anden filur og havde mange venner i skoven. En dag ville de ud at flyve på anden filur. Pigerne elskede at være oppe og flyve. De vinkede til alle deres venner nede på jorden, selv bondemandens hund, som de alle var meget glade for. Pludselig skete det, som ikke måtte ske. Sally faldt ned, dybere og dybere, hvorefter hun ramte jorden. Sille og Samara fik filur til at lande og skyndte sig hen til Sally, som lå og græd og havde ondt i benet. Sille sagde, at de skulle skynde sig, da hunden Dixie kom nærmere. Samara syntes, det var rigtig synd for Sally og hørte ikke, hvad Sille sagde. Hunden kom og sagde med en godmodig stemme: "Er det slemt? Skal jeg hjælpe?" Pigerne blev nu klar over, at selvom hunden var stor, var den ikke ond, og de behøvede ikke at være bange. Hunden red Sally hjem på dens ryg, og da de kom hjem til deres hytte, var deres ven kanin Frida kommet på besøg. Sally blev rigtig glad for at se hende og fortalte, at hun var faldet ned højt op fra luften. Bamse kom ilende til for at høre, hvad der var sket. Sally sagde farvel til hunden. De var blevet rigtig gode venner og aftalte, at den skulle komme og besøge dem en anden dag. Den aften, da pigerne var kommet i seng i deres lille hytte langt ude i skoven,